Hej og velkommen. Inden vi starter på den her video, vil jeg gerne lige anbefale de her kort. De her bicycle-kort, de er faktisk ret gode. De har en god kvalitet og god filosofi. Ja, og de er ikke lavet pap, så det gør, at de er rigtig glatte, og de har en god lyd. Bicycle, det er helt klart det bedste. Og de koster kun 20 kroner i alle trylleshop, kan du få. Godt. Læg om der. Jeg vil lige vise et træk på det. Som hedder, vi har valgt at kalde det kortet i kortæsken. Så ja. Det kommer i gang her. Vi bruger bare lige sådan en kort til at rifle igennem her, ikke? Sætter på, tak. Du siger bare stop. Ja, stop. Der. Vil du gå lidt frem eller lidt tilbage der? Ja, lidt tilbage. Og så lidt frem. Ja, der. Ja, lige der. Godt. Så må se. Så er der er kort lige der. Husk det? Ja. Lige der. Der er der kort lige foran det. Nå? Husk på det. Ja, hvis I ikke ved, hvad det tegn det betyder ved sådan bicycle. Det er lige meget, om jeg ved, hvad kortet er. Ja, det er fuldstændig. Det handler ikke om det. Så blander jeg lige. Hvorfor er det nu egentlig, du gør det jo? Så lægger jeg kortspil frem. Godt. Når jeg er ude og trylle, så er jeg altid en usynlig trylleven. Og det er Morten. Og Morten sidder her. Sig lige hej. Hej. Morten, du siger lige hej. Hej. Du siger lige hej, Morten. Du er der jo ikke. Hvor er du henne? Han sidder her. Han er lige. Her nu. Du vil lige tage Morten op. Nå, ja, det er Morten. Ja, det er Morten. Ja, det er vores lille søde ven. Han kan lige lægge på bordet. Og Morten, han gemmer altid kortet et specielt sted. Og det er oppe i numsen. Nej. Hvorfor er det, du gemmer kortet, Morten? I æsken. Det er kortæsken. I denne her æske? Ja. Okay. Jamen, skal vi jeg vil ikke engang røre ved den. Ja. Det var så det kort, som det var, vi fik, og ja. Ja, det var til juni. Ikke. Der skal vi ikke mere. Men som I kan se, så var det det kort, og ja. Og vi kan... Skal vi lige lave en lille, hvordan man gør? Nej, det var lige den her, det er sådan en mega god lighter. Nej, okay, vi vil lige vise hvordan det er, man laver det her trick. Okay, ja. I starten, der plejer du altid at lægge kortet ind i en æske. Ja, du skal lægge kort ind i den æske. Ja. Brug helst en yoghurt, fordi dem der er der altid 2 eller 3 af. Læg den ned i æsken, der. Så den vender med overfladen indad. Det er lige meget, hvordan. Sådan indad, ja. Så og lukker I faktisk bare æsken, og så i starten af videoen, ligesom vi sagde, så siger vi, inden vi starter en video, så vil vi lige anbefale de her kort. Fordi så tænker man jo faktisk ikke på den her æske. De er rigtig gode. Den ligger vi bare. Men så har jeg valgt sådan en kort her, og hvis I kigger rigtig godt efter, så kan I se, der er 4 klipser der. Hvis de har klipset yoghurten fast her. Og man bliver nødt til at udlægge en yoghurt af det her trick. Ja, yoghurt. Så det skal koste jer et kort. Ja, det er nok bedst at gøre det med yoghurt, for den bruger man ikke selv andre metoder. Ja. Og det bruger man faktisk bare som kort til at tage igennem kortene, når det er, man skal vælge. Og så gør du sådan og så. Så gør du sådan her. Så rifler du igennem her. Altså der skygger du din tommeltot på. Det er egentlig lige meget. Der skygger du på den der. De må ikke se den yoghurt der er. Men bare sige stop. Stop. Der. Så stikker man den ind, og der skal du lige øve, at den sidder yoghurten der. Og så peg på den. Det er det der kort, du skal huske. Du skal bare sige, det er det kort, du skal huske. Men de tror jo stadigvæk, at det her, det bare er et kort, du bare kører igennem med. Ja. Godt? Ja.
Og så lukker du sammen, Så tager det her kort ud, og du skal bare hold kortet sådan, og så bare smid det på bordet. De skal bare ikke kunne se mere. Ikke? Og så siger du, så blander jeg lige hurtigt. Ja. Og I skal ikke vise dem noget, hvad der er i den her æske, fordi det skal ikke. Du kan også gøre det med en punkt. Ja, du kan din gøre det med alt. Og faktisk, du kan bruge tape i stedet for clips. Det er nok bedst at bruge tape, men det kunne vi ikke lige finde ud af. Og så et dankort. Det er lidt hårdere, lidt bedre kvalitet. Det giver sådan en god lyd, når det lander. Men på tilskud til at lande, eller gør det selv? Det er bare din komplet lige meget, fordi... Og så kan du bare finde på en historie med en, der hedder Morten eller et eller andet. Du kan for eksempel kalde ham Oscar, hvis det er det, du vil. Du bestemmer selv, du kan finde appelsin og kalde den Oscar. Eller du kan finde en usynlig ven. Så får du blandet kortene, og så, når du har blandet kortene, så gør du faktisk bare... Så siger du det med, at du har en usynlig ven, eller du har en lille hund, eller der lige på mindre end et millisekund, der kan han trylle et kort ind. Og så skal du lige sige til ham, hvor der er, han gemmer kortet, hvor han plejer at gemme sine kort. Og så skal du lave sådan en lille mærkelig stemme, så i kortæsken, I kan bruge alt andet. Så gør I det, og så siger vi, så nu har Morten, eller hvad fanden I nu vil kalde ham, han har lagt kort ind i æsken. Og så skal jeg lige sige, skal jeg prøve lige at tjekke efter. Whoopsie, der var det. Man ser jo ikke andet end tegnet. Det tegn der er der. Så ser du ikke andet end. Men ja, det var det vi havde for i dag. Husk, hvis I kunne lide den her video, så skal I bare subscribe. Og hvis vi lærer sådan ret godt at trylle, så skal I prøve at gå ind på noget, der hedder trylleskolen.dk, og så skal I prøve at købe, hvis I gerne vil lære sådan godt at trylle. Det koster 300 kroner for modul 1, og der er 2 moduler, og der kommer en modul 3 her i januar. Skulle der gerne komme. Men god magi herfra. Tak, og god magi her fra Magic med Danko og Jens. Hej.